Hej guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag tænkte jeg, at jeg vil lave en helt stille og rolig, afslappet chit-chat klar med mig. Jeg føler, det er 100 år siden, jeg sidst har lavet sådan en video her, hvor vi bare sådan har siddet og snakket. Så det tænkte jeg, at jeg vil gøre i dag. Jeg skal til at gøre mig klar til at tage hjem til mine forældre og besøge dem. Vi skal spise noget middag sammen i aften, og det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og jeg tænkte, at jeg ville lægge noget makeup, fordi jeg ser sådan rimelig ghostly ud, så lad os komme i gang. Jeg starter med at bruge min Urban Decay Naked Skin Bronzing Beauty Balm som en primer for ligesom at give min hud en lille smule glød og en lille smule farve, fordi den har set bedre dage, hvad det angår. Og jeg tænkte simpelthen bare, at jeg ville sætte mig ned og så snakke mere i dag og snakke hele 2016 igennem, og jeg ved ikke, jeg bliver sådan så trist, når jeg læser alle de opslag om 2016, der har været, og hvordan det har været sådan et forfærdeligt år og så videre, og ja, selvfølgelig har der været sket en hel masse rigtig, rigtig slemme ting på verdensplan, men jeg håber virkelig bare, at folk de på individniveau også holder fast i at leve deres liv, og selvom at verden nogle gange kan virke meget, meget sort, at man så stadig koncentrerer sig om at beholde kærligheden i sit eget liv, så at sige, og positiviteten. Fordi jeg tror på, at hvis rigtig mange mennesker de ser meget sort på tingene, så er det der, vi får mere af. Så hvis du har haft et godt 2016, så please hold fast i den tanke, og hvis du ikke har, prøv at se positivt frem mod 2017. Personligt har jeg haft et fantastisk år i 2016. Der er simpelthen sket så mange ting. Jeg bruger min Garnier Anti-Shine BB Cream i farven Lights. For mig har 2016 nok været mit travleste år hidtil. Det startede med, at jeg grundlagde min virksomhed den 12. januar. Og det er ikke noget, som I som sådan har lagt mærke til. Men det er en stor ting for mig, at jeg ligesom startede mit eget lille firma. Det er sådan set bare der, jeg fakturerer kunder igennem, når jeg laver noget arbejde her på kanalen, eller hvis jeg laver noget konsulentarbejde osv. Så det er sådan, det er bare rent formalia. Men for mig personligt har det bare været rigtig stort, sådan for alvor at være min egen chef, og for alvor været selvforsørgende, og vide, at den indkomst, man har, det er noget, man 100% selv har skaffet. Det har i hvert fald gjort rigtig, rigtig meget for mig, og for min selvtillid og min selvopfattelse. Så det har været en rigtig, rigtig stor ting for mig, selvom det nok ikke er så stort for andre, fordi det er legit bare at bestille et CPR-nummer, og så har du sådan set din virksomhed. Men for mig har det altså været rigtig, rigtig, rigtig specielt. Så tager jeg min concealer fra Sandstone. Den er i farven N45. Jeg er lidt spændt på at se, om den her er alt for mørk til mig, eller hvad. Men den havde jeg sådan set planer om at lægge på min røde mærker. Nå, hvad ellers? Altså 2016 var professionelt et rigtig, rigtig godt år for mig. Det var det år, jeg startede mit samarbejde med Magasin. Så det har faktisk varet et år nu, og det er mit hidtil længste samarbejde, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt, fordi så slipper jeg for at tage, slipper for, men så behøver jeg ikke sådan tage mange forskellige mærker ind, fordi jeg har en god fast samarbejdspartner, som, hvor vi ligesom kender hinanden, og kender hinandens ønsker og idéer, og for mig så har det været rigtig, rigtig givende at samarbejde med Magasin, fordi det er et sted, jeg altid har shoppet, og jeg har det rigtig godt med de mennesker, som også ligesom står for det, som er mine kontaktpersoner derinde. Med Magasin har jeg både været til Style Awards, og vi har været ude at spise osv., så der ligger rigtig, rigtig meget bagved bare et samarbejde her på kanalen, og det er jeg super, super taknemmelig for. Så var det i maj, rent professionelt, der var jeg med til Redaktørens Døgn, som er sådan en journalistkonference, så at sige, hvor jeg snakkede om YouTube som medie, og hvad det er, YouTube kan. Det har jeg gjort nogle gange, jeg har snakket om det hos Google ved flere lejligheder, både siddet i paneldebatter og så videre, og jeg har snakket om det inde til en konference i København også. Jeg elsker at stå og snakke, jeg elsker at underholde, jeg elsker at være på en scene. Så jeg er vild med, når jeg får lov at komme ud og tale, men det var i hvert fald en stor oplevelse hos Redaktørens Døgn. Det var rigtig givende. Det ledte også til flere artikler i aviser og så videre omkring mig og hvad jeg laver, så det var jeg super, super taknemmelig for. Og ja, jeg er bare mega taknemmelig for, hvor godt det hele er gået i 2016. Jeg har også været så heldig at komme ud og rejse en hel del. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg nogensinde har rejst så meget, som jeg har gjort i 2016. I forhold til presseture, så var det fedeste for mig helt klart at være i LA med Smashbox og Grand Glow. Det var en fantastisk tur, den var fuldstændig uforglemmelig, og jeg tænker tit tilbage på den. Det var simpelthen det mest inspirerende miljø ever, og jeg var meget, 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 meget taknemmelig for at være inviteret med på den tur. Det var jeg sindssygt glad for. Jeg var i England med The Body Shop, som også var en super, super fed tur, især fordi, at
Mange af mine allerbedste veninder var med der, bloggerveninder, så vi havde det skideskægt. The Body Shop laver nogle fede produkter, jeg kan godt lide deres tilgang til tingene. Det var i hvert fald to super, super fede presseture i 2016. På den private front fik jeg også rejst en hel del. Jeg var en enkelt dag i Sverige med min kæreste og hans lillebror og lillebrorens kæreste for at stå en lille smule på ski. Og forresten, så det produkt, jeg bruger lige nu, det er L'Oreal's Glam Bronze Cushion Soleil. Jeg har aldrig prøvet den her før. Den er faktisk sådan rimelig pigmenteret, men jeg ser super bronzet ud, så that's good. Så har min kæreste og jeg også været en række andre forskellige steder. Vi har blandt andet haft vores store roadtrip i sommer, hvor vi var primært kørt rundt i Kroatien, men vi startede i Italien, i Milano, hvor vi besøgte nogle af hans venner. Og det var super fedt. Fik oplevet så meget på den tur, det var helt fantastisk. Så har vi været i Bruxelles, ham og jeg, som jeg faktisk nok burde lægge en vlog op fra meget snart. Det var i hvert fald en super, super fed tur. Bare sådan en lille, sådan ret spontan smuttur faktisk. Vi har også været i Sverige på en lille vandretur, og det var sådan første gang, jeg har prøvet det. Det var jeg meget kritisk omkring, og jeg må nok indrømme, at jeg tror aldrig nogensinde, jeg bliver sådan den store telttype. Nu tager jeg den her konturpuder fra Gosh. Men han elsker det, og jeg synes helt sikkert, at det var værd at prøve sådan se, om det ikke måske var noget for mig. Jeg skal da ikke afvise, at jeg godt kan tage afsted igen, men ja, den helt store backpacker bliver jeg sgu nok aldrig. Jeg kan mere se charmen ved et 5-stjernet hotel, end jeg kan ved et telt. Men det tror jeg alt sammen, det kommer an på, ligesom hvad man har været vant til. Hvis du ikke sådan har været vant til at tage på camping fra du er helt lille barn, så tror jeg virkelig, at man får så et ordentligt chok senere hen i livet. Det er i hvert fald sådan lidt det, jeg har forstået på mine veninder, som har på samme måde som mig, og som måske heller ikke har været vant til teltture og så videre. Det er jo simpelthen det er en hel livsstil. Til gengæld har jeg fundet ud af, at jeg er ret vild med at hike. Så jeg kunne godt tænke mig i 2017 måske at tage nogle hikingture med Nikolaj, hvor vi sådan får vandret nogle rigtig, rigtig smukke steder. Det gjorde vi nemlig i Kroatien, og det synes jeg bare, det var en helt vildt fed oplevelse at gå og opleve naturen på den måde. Meget, meget smukt. Så har jeg været med min familie på ferie. Det var også super hyggeligt. Vi var 2 uger afsted i Frankrig. Rimelig awesome tur også. Og der har bare været rigtig mange gode rejser i 2016. Jeg føler, at jeg har været meget, meget busy på det punkt. Men jeg var faktisk også udmeldt af universitetet et halvt år, fordi jeg ved ikke, om I ved det her, men jeg har skiftet uddannelse, eller skiftet linje på min uddannelse, så jeg læser stadig ud på DTU, bliver stadig til kemiingeniør. Jeg har bare ændret linje, men der var noget overlap, så jeg blev nødt til at gå nogle måneder uden at være på uni, hvilket var fantastisk, fordi hold kæft, hvor er jeg træt af at studere. Det har jeg gjort hele mit liv, og jeg er rimelig meget over it. Faktisk så har studier og studiemiljø og sådan noget aldrig rigtig passet til mig. Jeg bryder mig ikke om det der med alle de der regler, og ja, det er bare ikke mig. Jeg har aldrig rigtig følt mig hjemme, eller følt mig tilpas i nogen form for studieorganisation, og det er jo selvfølgelig, hvad det er, men det var meget, meget tiltrængt med den pause for studierne, not even gonna lie. Ja, så var jeg jo rundt i Danmark for Matas, eller ved Matas leverandørrunde for det brand, der hedder Formula 1006, og det var altså også en kæmpe, kæmpe oplevelse for mig. Det var en helt anden arbejdsopgave, end jeg har haft før, og jeg var super, super glad for at få den, og jeg elsker sådan at få nye udfordringer, og bare prøve nye ting, og sådan komme lidt ud af min comfort zone. Så det var det her helt klart, fordi der lå rigtig, rigtig meget ansvar på mig her i forhold til den opgave, og det er noget, jeg rigtig gerne vil forsøge at opsøge mere af i 2017, hvis vi skal se lidt frem, sådan rent personligt. Der vil jeg rigtig gerne prøve at udfordre mig selv lidt, og jeg bliver bedre til at komme ud af min comfort zone, fordi selvom comfort zone er hyggeligt, så let's be real, der gror ingenting i din comfort zone. Du bliver ikke større som person, du udvikler dig ikke, så jeg vil gerne prøve en masse nye ting, og især professionelt vil jeg rigtig, rigtig gerne prøve en masse nye ting i 2017, hvis mulighederne byder sig. Jeg vil nemlig godt tænke mig at rykke min primære arbejdsopgaver lidt væk fra kanalen her, og så mere om i kulissen, hvor jeg måske hjælper virksomheder med noget konsulentarbejde osv., i stedet for at lave sponsvideoer. Ikke at jeg kan lide sponsvideoer. Jeg synes, de går fint hånd i hånd, hvis man laver dem ordentligt og ærligt omkring dem. Men jeg føler bare efterhånden, at jeg er blevet ret god til at lave videoer, så jeg føler, at jeg har brug for en udfordring. Og derfor kommer jeg nok også til at retænke kanalen her i 2017 og kommer til at tænke mere over, hvad er det egentlig, jeg skal lægge op, og hvad kunne være sjovt for jer at se, og virkelig prøve at gøre kvaliteten på mine videoer højere.
Der kommer også til at ske en rimelig stor ændring her fra den 14. af. Det glæder jeg mig til at fortælle jer mere om. Men i hvert fald så går jeg lidt og tænker over, hvilken type videoer jeg vil lægge mere vægt på fremover. Jeg tænker faktisk, at tingene gerne vil blive en lille smule mere personlige. Fordi når jeg kigger gennem jeres kommentarer, så ser jeg, at der er ret mange, der efterspørger, at jeg laver lidt mere sådan personlige videoer. Og det vil jeg da helt klart forsøge at efterkomme. Og så har jeg i 2017 også indgået et samarbejde med videnskab.dk. Det tror jeg godt, jeg kan sige nu. Det håber jeg i hvert fald. Please don't be mad at me. Hvor vi skal lave noget på deres YouTube-kanal, som jeg tror kommer til at interessere jer helt vildt meget. Det handler nemlig både om kemi og om skønhed. Så det skal jeg selvfølgelig nok fortælle mere om, når tid er. Men der begynder vi optagelser allerede her i januar, satser jeg på. De har simpelthen fået fikset et helt tv-studie til os. Og det er bare så sejt, så det glæder jeg mig sindssygt meget til at komme i gang med det samarbejde, som sagt ikke kommer til at foregå her på kanalen, men kommer til at ligge over hos dem. Så jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at se med, hvis I synes, det lyder interessant, det vi skal lave. Og det skal jeg selvfølgelig nok fortælle meget mere om. Jeg prøver altså lige at give mit ansigt lidt mere highlight. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne se den før. Jeg mener ikke, jeg har brugt den her før. Den er også fra Gosh. Det er en af deres konturpaletter. Ej, noget andet, jeg rigtig, rigtig gerne vil lave mere i 2017 her på kanalen, det er helt klart de der sådan testvideoer, som jeg altid har elsket at lave. Førstehåndsindtryk. Videoer, hvor jeg tester mærker osv. Så jeg vil sindssygt gerne generelt have jeres input i forhold til, hvilken vej I godt kunne tænke jer at se min kanal bevæge sig her i 2017. Jeg synes, det lyder fedt med noget mere også sådan personligt indhold, end hvad jeg hidtil har lavet. Jeg er sådan måske i virkeligheden en lille smule privat af personen, og det er måske derfor, jeg ikke har lavet så mange sådan mere personlige videoer, og jeg har aldrig rigtig lavet story times og så videre, fordi jeg ved ikke, jeg føler altid, at altså, så vilde er folks oplevelser sgu heller ikke, at jeg kan bruge dem til så meget, men måske sådan mere tips og tricks videoer kunne være nice at lave, fordi de får rigtig positiv respons, når jeg lægger dem op, og jeg elsker følelsen af, at jeg forhåbentlig kan hjælpe eller inspirere folk derude. Så det kunne jeg helt klart godt tænke mig at lave mere af, hvis det er noget, I gerne vil se. Men jeg vil meget, meget gerne høre jeres input i forhold til, hvad I godt kunne tænke jer her på kanalen fremadrettet. Det må I meget, meget gerne skrive en kommentar om, hvis I gider, så vil jeg blive super, super glad. Jeg har lige gang i min chocolate bonbons palette fra Too Faced her. Jeg skal selvfølgelig nok skrive, hvilke farver jeg bruger nede i beskrivelsesboksen. Lige nu så sidder jeg bare sådan koger lidt. Jo, hvad skal der ellers ske i 2017? Faktisk så på min uddannelse, så skal jeg i noget praktik. Så jeg går sådan lidt og roer over, hvor det kunne være fedt at gøre det henne. Så det er selvfølgelig også noget, der optager mig meget. Jeg er ikke helt sikker på med min studieplan, hvorvidt det bliver her i 2017 eller ej. Men det håber jeg faktisk rigtig, rigtig meget på, at det bliver allerede i år, fordi jeg kunne vildt godt tænke mig at komme ud, hvis der er en virksomhed, der vil have mig i praktik, og lære lidt om, hvordan man fremstiller beautyprodukter, og hvordan man udvikler dem osv. Fordi det ved jeg ikke, om I ved, men det er jo faktisk min store drøm, og noget af det, jeg har drømt om rigtig længe, og også derfor, jeg startede med at læse til kemiingeniør i sin tid. Så det kunne jo være mega nice at få noget hands-on erfaring. Og så går jeg faktisk i 2017 og tænker lidt på, at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan flere serier, så at sige. Jeg kunne godt tænke mig at køre sådan, du ved, Makeup and Chill-serien fast eksempelvis, fordi de har også fået rigtig god respons. Så det kunne jeg mega godt tænke mig. Og så starter jeg også en serie, som jeg er ved at optage allerede nu, som forhåbentlig inspirerer folk til at bruge op og rydde ud og skabe klarhed osv. Så hvis du er declutter-fan, så tror jeg, at du vil blive rigtig, rigtig glad for den serie. Den glæder mig i hvert fald sindssygt meget til at få online. Og noget af det er sådan lidt ekstremt, synes jeg, ærligt, når jeg sidder og kigger optagelserne igennem. Jeg har altså et problem på den front, men mere om det, når serien kommer ud. Nu har jeg selvfølgelig løftet lidt sløret for, hvad det måske handler om, men det bliver i hvert fald ret skægt, tror jeg. Okay, således, så tror jeg, at vi er ved at have nået til vejs ende. Nu skal vi have lidt på læberne, fordi det er også altid en fordel. Jeg har fra Kardashian Beauty her. Simpelthen ikke nogen idé om, hvad fanden det her produkt hedder, men vi kommer det på. Jeg tror måske, det er lidt nude, men whatever. Jeg pager lige tribute til 2006 og Arto-tiden. Ej, det er altså også 2016 var året, hvor Arto lukkede ned. Er der nogen af jer, der hedder Arto? Jeg var mega Arto-fan. Ikke fordi jeg var sådan hverken særlig populær derinde, eller sådan særlig god til det nu, hvor jeg ser tilbage på det, men kæft, jeg elskede Arto, jeg følte mig awesome.
og jeg dyrkede det ret meget og synes det var virkelig vigtigt med sådan en lækker profiltekst og nogle gode billeder og sådan noget. Legit, det der, det var sociale medier før sociale medier blev en thing. Så hvis I ligesom mig fik et lille stik i hjertet, da I fik at vide, at Arthur lukkede, så lad mig det lige vide i kommentarfelterne, fordi det var altså der, jeg dyrkede rigtig meget af min ungdomskultur, indtil Facebook ligesom kom og erstattede det. Det synes jeg var ret sjovt at kigge tilbage på, fordi hold kæft, hvor var lukket egentlig tragisk dengang. Så slemt ud. Det var faktisk rigtig, rigtig rart og næsten sådan terapeutisk at sidde og snakke med jer i dag. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg glæder mig så meget til at lave en masse fedt indhold til jer her i 2017. I skal have tak for jeres støtte og fordi I altid har lyst til at se med her. Og det er jeg sindssygt glad for. Jeg tror ikke, I aner, hvor meget det betyder for mig. Det betyder alverden for mig. Det gør det virkelig. Og ja, tusind tak, fordi I har set med i dag. Vi ses i min næste video. Hej!